Ørsted, han påtog sig jo opgaven både at uddanne unge mennesker inden for naturvidenskab gennem sit professorat ved Københavns Universitet, men Ørsted påtog sig også opgaven at formidle naturvidenskaben bredt. Ørsted holdt jo forelæsninger for den brede offentlighed i København. Der var et måned der i 1829 i begyndelsen, hvor der kom 2.000 gæster til Ørsteds offentlige foredrag i den måned. 2.000! Og alle de foredrag var forsynet med trykte opsummering af indholdet. De var alle sammen anmeldt i dagspressen, og der var meget tit nogle rimelig gode anmeldere, for eksempel H.C. Andersen, skrev anmeldelse for både Telegrafen, da den kom, og lidt smule senere for daguerreotypien, det vil sige fotografien. Folk læste det, det var utroligt begejstret. Og så lavede han noget, der hed Selskabet for Naturlærens Udbredelse. Og det må være, fordi han har indset, hvor vigtigt det kunne være for industri fremover. Han har tænkt i sådan nogle baner. Og det bestod i, at han uddannede unge mennesker i København, og så blev de sendt til Jylland og Fyn. Og der skulle de så fortælle om den nye fysik. Blandt andet hans egen opdagelse, selvfølgelig. Og det første år, det er 1824, tror jeg, så var det 200, der tog de kurser. Og det svarer til en optag af 200 på vores universitetsgrundstudie i dag. Det er helt fantastisk inden for naturvidenskab. Og det har givetvis sat en hel masse unge mennesker i gang med at interessere sig for de der ting, som de ikke anede noget om før. Det må man lige gøre sig klart, ikke?